Den her kabe er et helt nyt bud fra den svenske producent. Det er en Kabe Royale 630 TDL FK. Og det, der er helt nyt i den her campingvogn, det er det her store, flotte køkken henne i forenden af campingvognen. Og her kan man jo virkelig tale om, at man kan stå og lave mad, mens man kan stå og kigge ud af det her fine tagvindue. Og der er selvfølgelig alt det køkken, det skal have. Og lige ved siden af køkkenet, der er der så stue med en stor, komfortabel sædegruppe, fjernsyn, barskab. Man kan også se en her over på den anden side. Og så er der så enkelt senge, hvor der er magasiner nedenunder. Og herhen i bagenden af campingvognen er der så det store, velkendte badeværelse med separat brusekabine og toilet. Og lige nu er der slukket for lyset, derfor er det lidt mørkt inde på badeværelset. Men en rigtig fin campingvogn til to voksne, der virkelig vil have god plads, men selvfølgelig også vil have luksus på campingferien. For det her, det er en svenskbygget kabe og en rigtig vintervogn, så der er meget høj komfort hele året rundt.